Hej Martin. Hej Peter. Hvad så, har du popcorn klar og en film? Nej, jeg sidder lige derinde over under regnskaber. Jamen, skulle vi ikke se film? Nej, altså, jeg tror du noget, du har misforstået. Du sagde selv, at vi skulle se film, helt ærligt. Jamen, det er du måske misforstået. Det er desværre. Det tror jeg ikke. Nu skal jeg... Har du popcorn? Jeg er klar. Jeg vil se film. Nej, hvorfor ikke? Men det må du ikke sige. Du sagde selv. Nej, jeg vil se film. Du sagde det selv. Helt seriøst. Du sagde, vi skulle se film. Jamen, jeg har sagt til dig, at jeg er under regnskaber, og jeg skal ikke forstyrres. Nå, okay, fint altså. Vi får ses i morgen. Ja, hej. Hvad nu, mand? Hvad? Kan jeg ikke så hjælpe dig med dit regnskab, bare så vi kan være sammen? Eller sådan noget. Nej, det tror jeg vist ikke. Hvorfor ikke? Nå, så ses vi i morgen. Nej, det gør vi ikke. Svin. Ja, det er lige måde, du. Hej mig. Ja, du gør. Dig, mand.